Hej frøkens. Hej, nu er jeg kommet hjem igen. Og så om nogle... Jeg ved ikke lige, hvornår det bliver, men jeg skal lige have pakket min kamera sammen, og så skal jeg genstarte min telefon og min iPad og alt, hvad jeg bruger til at filme med, og computeren, så jeg kan lave nogle videoer på den, og redigere videoerne, og alle sådan nogle ting, man kan gøre. Og ja, jeg ved ikke rigtigt. Jeg er lidt... Klokken er mange, og jeg skal sove snart, og ja, det bliver sgu en hård dag, hvor man skal filme. Men i hvert fald vender jeg tilbage til YouTube i hvert fald nogle dage.